hvem spiller Sådan YouTube. World of Warcraft? Så er vi tilbage efter et par få sekunder for os. Og vi kommer nok til at optage 6 videoer. Se Det mor. kommer på, hvad vi lige har lyst til. Se mor, der er nogen, der allerede har et område. Ja, vi har så nogle, men de har det vaccine. Jeg har lige lavet det. De har claimet. Derude. What? Se YouTube. Er det ikke epic? Det er Galaxy Textpack. Og det er bugget der. Jeg tror det er bugget. Jeg er ikke sikker, men I kan godt komme til at spille med os. I kan bare spørge. Eller skrive i kommentarerne. Ja, whatever. Det er det, måske ikke. Just nu er vi ude langt os. Fordi at vi vil gerne spille med fans. Nej. Okay, måske skulle vi lige lave en lille hus i der. Bare lige lidt stop. For jeg har mad på mig. Det her er en nice sted. Nice, godt. Jeg elsker bare. Er det vildt? Jeg har fået det mega nice sted. Okay, YouTube. Kold. YouTube. Hvad synes I? Ja, det er stadig god. Prøv lige at kigge et epic sted, bortset fra det er klart væk. Oh my god, jeg vil bare finde vildnis og så. Du har den vildnis. Okay, vi går over og finder nogle træer. Hvad sker det for, at det er mega langt væk der wilderness egentlig? Det kan jeg faktisk lide. Så går bare tilbage til mig. Jeg er næsten lige bagved dig. Kan du se mig der? Ja. Nej, jeg kan ikke se dig, Moe. Nej. Det bedste er, at jeg kan lave en bue til. Oh my god. Jeg kan lave en bue til mig selv. Jeg skulle bare lige have noget skridt. Og YouTube vil påvente om YouTube. Seriøst? Ja. Hvad sker der for, at du kan putte derhen, men ikke her? Jeg skal lige... det der skal vi se. Der står... Okay, for det første, der står ikke noget, man må briefe. Men hvis I ser koordinaterne, I må ikke gå hen til os og briefe. Okay? Det kommer vi heller til. Fordi vi tjener også. Jeg kan godt bruge koordinater, men stadigvæk, hvis de også laver et faktum til flere. Men vi tjener jo så. Lol, hvad skal du det? Husk, jeg skovle af dyrer. Farm. Ikke så god farm. Hvad sker du for? KD friends. Husk, jeg skovle af dyrer. So facts does not low to bring. Jeg tror godt, han kan lide skovle. Jeg kan godt lige lave nogle moderator. Eller de noget. Ja. Jeg tror, det er sådan. Det burde det jo være. Nej. Strings arguments not and we must be. Spørgsmål F. Nej. Jeg kan godt huske også F disk. Så har vi det skridt. Nej, det har jeg lavet. Så skrev jeg. Jeg kan faktisk ikke huske, hvad jeg skrev. Hvad skal det så hedde? Hvilken noget? Den er lidt bag. Bare så ved det, eller bare så jeg ved det, vi er 10 begge to. Jeg har lavet nogle tidligere videoer, men jeg gider ikke at lave flere på den der episode, som jeg var begyndt på, fordi at, hvad kan man sige, den bliver slettet, altså det der gemt bliver slettet. Er det? Nej. Det er en kiste. Wow, Sigurd. Så min ting. Jeg så fik der akrobatik. Jeg tager alt det, jeg kan bruge. Det er faktisk noget. Fiskestang. Jeg synes faktisk, nu jeg skal hen til dig. Jeg har nok bare den på spændfiber. Okay, jeg har alt det der værd til. Hvem er herhen? Har de klæmet det? Okay, de er derhen. Det der hus der bagved dig. Bagved dig. We kill to the diamonds. Kan du godt prøve, som du kan claim her? Det kan jeg ikke. Der er allerede en, der claim. Jamen, du kan claim. Du kan claim ham igen.
Kan vi så bygge her? Ja, Seriøst. du claimer, og at det virker. Ellers så skal Men you cannot claim more land. okay, så skal du også have F-power. Okay. Okay, så skal du have F-power. Okay, F-power. Det hjælper ikke særlig meget. Ja. Gider ikke nu. Okay, jeg har 3, så vi kan lave nogle workbench. Jeg har også en endelig. Jeg har brug for mad. Det skal jeg har ikke noget med. Men jeg får gik så jeg står lige stille. YouTube, jeg sætter lige på pause indtil at derovre. Du har overhovedet været. Sådan. Nej, for dem var jeg ikke væk. Men jeg sætter lige på pause. Ja, ja. Okay, vil du have en gård? Ja. Okay, vi sætter den her vej. Se hvor fin båden ser ud. Jeg kan godt lide, at man faktisk kan holde en båd. Jeg sejler den samme vej. Jeg følger efter en småkage. Yay. Lol. Hey, hvorfor skal du have lavet den? Hvad? Fordi jeg fik. Siger du? Nå. Hvad skal du med gris? Fin gris. Ej, Jeg det skal der, lige... det der. Hvor kan du godt lide det der? Du skal ikke sætte ind i mig. Og hvad med den? Er det en Det er en ko, oh my god. der kører grise her på engen? Og en... For dig. Hvad sker der? Jeg kan... I don't like you, cow. Den slår mig på stykker. Skal vi lade hende der fatut gøre noget svagt? Hvem? Fatut. Nej. Jeg kørte også ind i en dum kylling. Jeg Ja, kan havde jeg ikke tænkt. Jeg har også fundet en hund. Ui, Har du saplings? Hvad? Har du saplings? Ja. Hvilken unge? En 3 træer. saplings. Så kan vi jo bare... 60 saplings, hvad ellers? Hvad? Hvad er der ellers ud af 60 saplings? Du ved, at jeg skal have kød. Kan du se. Se godt, vi laver lige en lille stop her. Vi laver lige et lille hus her. Det ved jeg godt. Men jeg skal bare lige op, før jeg dør. Au. Skal vi lade hende gøre noget faxe? Det ved faktisk ikke. Nej, det synes jeg ikke. Fordi vi er optaget. Og hun må få løn, når jeg er med. Nej, bare ja. Okay, ja. Du bestemmer. Så skal jeg bare lige få inviteret til noget, hvis jeg kommer her. Lige om lidt får vi et nyt medlem i går, så. Oj. Ja. Der var en gris, der brugte dobbeltdoren. Hvad nu hvis at hun eller han har bedre, har sådan noget godt armor? Hun kan ikke angribe os, for hun er med i faction. Og først skal vi gøre hende med i faction. Ja. Hvad hedder hun? Hun hedder... Fatut. Jeg tror ikke, det er hun. Jeg tror, vi skal... Ja, her er ikke noget. Det er rigtig godt. Ja, det er fint. Du må skrive lige, at vi har inviteret dig til vores faction. Ja. Skal vi ikke klare med området nu? Eller hvor skal vi bo her, eller? Nej. Nå, okay. Se YouTube, fordi jeg overgår ikke lige til at optage mig lige nu. Hvad? 6